ICS har jo eksisteret i over 20 år, så vi har jo rigtig meget erfaring at kunne byde på. Vi sidder lige knap 20 personer ude på vores kontor i Hellerup og elsker at arrangere konferencer og kongresser og større events. Man forventer en forståelse for, hvordan kongressen skal ende op i et godt resultat, med fokus på det område, som vi beskæftiger os med som læger. Man forventer, at de er proaktive, at de kan lave fornuftigt budget, og de kan fungere som sekretariat. Det er vigtigt for os, at de ledende medarbejdere også sparer med projektlederne i løbet af de planlægningsforløb, der er for hver enkelt kongres. Jeg er med kunderne ude på kongresstedet, inden kongressen går i gang, så vi kan få en føling med stedet, se stedet, kende de forskellige detaljer, så vi er forberedte, inden kongressen går i gang, så vi kan være på forkant med eventuelle udfordringer. Og selvfølgelig følge op på, at stedet det lever op til den standard, som kunden ønsker. En stor udfordring var på et tidspunkt, hvor en af vores kunder kom og sagde til mig, Trine, vi vil meget gerne lave en rigtig god kongres, men vi har et meget lavt budget. Kan du hjælpe os? Og der gjaldt det virkelig om at være kreativ og udnytte de ressourcer, som vi havde. Jeg stod for eksempel selv i baren på et tidspunkt, hvor vi havde en velkomstreception, fordi der ikke var råd til serveringspersonale, hvor jeg stod og serverede drikkevarer og pindemader. Og det var en rigtig fin velkomstreception. Her i København kan man tilbyde mange forskellige ting og gøre det hele meget mere spændende. For eksempel kan man sejle på kanalerne, og man kan cykle rundt i byen. Der er meget god infrastruktur, der er en god service, der er god mad. Der er en masse gode ting, man kan slå på ved et socialt arrangement med hensyn til en kongres. Og jeg tror, det er meget vigtigt for en kongres, hvis det er, at de skal gøre sig selv ekstra bemærket, have et socialt arrangement. Altså det, der gør ICS specielt i relation til vores kolleger inden for arrangementbranchen, det er jo, at vi har vores unikke grønne kongreskoncept, at vi har nogle ekstremt dygtige og innovative medarbejdere, som sørger for at sætte fokus på både den operationelle planlægningsfase, men lige så meget afviklingen, sørger for, at vores deltagere til arrangementerne føler sig godt velkomne, og ikke mindst afslutningen, at vi også sørger for, at regnskabet hænger sammen, og sørger for, at man kommer ud med et positivt resultat i sidste ende, og gerne et resultat, som overskrider forventningerne. Og det er faktisk lykkedes os rigtig mange gange at sørge for, at der bliver faktisk tjent flere penge, end man havde regnet med på et arrangement, som vi har lavet.